Goddag alle sammen. I dag skal vi høre lidt om diskurser i 9. B ude ved skolen ved Søerne, som er vores praktikskole. Det ligger nemlig sådan, at vi har lavet en problemformulering, hvor vi godt kunne tænke os at bruge ansvarsspillet i klasserummet til at få en forståelse for, hvordan eleverne fordeler deres eget, skolens og forældrenes ansvar. Til det der har vi lavet 2 forskellige problemstillinger. De lyder som følger. Hvorfor vælger eleverne at placere ansvarsområderne i ansvarsspillet på de 3 aktører, som de gør? Hvordan kan vores øvelser bidrage til, at eleverne tager medansvar i folkeskolen? Og lidt baggrund til det her, det er nemlig at siden folkeskolens begyndelse, har der i grove træk været 5 måder at italesætte familiens ansvar over for skolen på. Helt til at starte med, der havde vi pligtdiskursen, hvorefter opbakningsdiskursen fulgte, deltagelsesdiskursen, omstillingsdiskursen og ansvarsdiskursen er så senere hen kommet til. Vi har været ude i 9. klasse som sagt, hvor vi har lavet ansvarsspillet, hvor vi har stillet en række forskellige spørgsmål, hvor de herefter har skulle placere ansvarsområdet på henholdsvis skolen, hjemmet og eleven. Lidt om pligtdiskursen, fordi den skal I nemlig senere hen bruge i jeres arbejde, ligeledes gælder for de efterfølgende diskurser, der kommer. Der er her lagt 5 punkter ind, som er sådan kendetegnende for pligtdiskursen, hvad vi selv har udpeget. Overordnet, så kan det siges, at pligtdiskursen, det handler om de pligter og forventninger, som optræder mellem skolen og hjemmet. Eller sagt på en anden måde, ligesom at manden, han for eksempel overdrager pligten til rengøring i hjemmet til konen, og konen derpå har pligt til at opfylde det, ja, lige så er det nemlig, når forældrene leverer deres børn til skolen, hvorpå skolen herefter har pligt til at undervise barnet. Opbakningsdiskursen har vi igen nogle punkter her. Det er en gennemløbende ting, så kig på dem og memorer dem stille og roligt. Opbakningsdiskursen omhandler om barnet og dets udvikling. Barnet er nemlig derpå bindeledet mellem skolen og hjemmet. Elementerne, som f.eks. tillid og enighed, er store aktører inden for denne her diskurs. Og hvis vi skal sætte det mere hverdagsperspektiv, ja, så er det ligesom når manden og konen er enige om deres pladser og rangering i huset, og de har den her fælles tillid til hinanden. For eksempel som når konen bakker manden op efter en lang dag på arbejdet, og manden, ja, han fortæller lidt om, hvad der sker ude i samfundet, og hvad der foregår. Så opnår de går ligesom op i en højere enhed, og de er begge lykkelige. Lige så er det nemlig i skolen. Forældrene skal have tillid til, at skolen er med til at danne barnet, til at tage del i samfundet, og til at blive et lykkeligt individ. Deltagelsesdiskursen, jamen den omhandler nemlig de forskellige fællesskaber, som optræder i samfundet, og hvor de forskellige fællesskaber forpligter sig til hinanden, og derpå agerer sammen. Fællesskaber som familie, skole og samfund udgør nemlig aktørerne inden for denne her diskurs. Og hvis vi skal sætte det igen lidt illustrativt op, jamen så forestil jer, at der er et par, der er blevet inviteret til middag. Værtinden af det her middagsselskab er den autoritære, og den, der derpå fastsætter de her rammer, der er for selve middagen. Hvor hendes mand derimod han skal egentlig blot være til stede, uden egentlig at have nogen indflydelse. Han skal være deltagende, men har ikke rigtig noget at sige. Ligeså er det i skolen, at familien skal deltage på fællesskabets præmisser, hvor læreren er den autoritære, den med autoriteten. Omstillingsdiskursen, jamen den omhandler nemlig, at skolen skal inddrage de forskellige interessenter. Hjemmet skal dele deres oplevelse af skolen med skolen, hvorpå skolen herefter skal være lydhør over for dette. Skolen skal kunne omstille sig i forhold til interessenternes oplevelser, uden at miste sin professionelle faglighed. Og hvis vi skal sætte det på hverdagsbasis igen, jamen så kan vi tage et godt eksempel med, at når manden han beslutter sig for, at han skal have et stort og flot og prængende smart tv, jamen så risikerer han ligesom også at ødelægge den her gode stemning, der er derhjemme, den her feng shui-effekt, der er. Fordi konen skal jo være omstillingsparat, så hun er derpå nødt til at imødekomme mandens ønske, og det kan være på bekostning af noget kunst eller noget Leon Larm, der er blevet hængt op på væggene. Jamen lige sådan er det nemlig også i skolen. For skolen skal være omstillingsparat, og de skal være klar til at lytte på forældre og resten af omverdenen, og have deres ønsker i mente, når skolen skal træffe beslutninger. Ansvarsdiskursen, den omhandler det ansvar, som optræder i skolen. Det, der foregår mellem skolen, læreren og hjemmets ansvarstagen,
hvor de skal være mere deltagende. Hjemmet er nemlig i større udstrækning blevet taget med ind i klasselokalet og er derfor mere deltagende i forhold til elevernes læring og det sociale. Og omsat igen, jamen så kan det være, at vi har en dreng, der er ved at være en kønsmoden alder. Derpå påtager faren sig ansvaret at tage snakken med sønnen der om bierne og blomsterne. Og moren vil måske tage ansvaret og mere gå ind og fortælle om den her ægte kærlighed. På samme måde er det også lidt i skolen, fordi forældrene bliver ligesom en del af læringsmiljøet, hvor de skal tage ansvar for nogle områder, de ikke nødvendigvis har den største indflydelse på, eller den største viden, men de skal ligesom begynde at komme med ind i klasselokalet og inddrage deres børn. Vi skal også i gang med en aktivitet. Vi skal nemlig lave et diskursspil. Og vi har nemlig lavet et diskursspil. Vi ville normalt have lavet et ansvarsspil, men da I ikke er 9. klasse, mener vi ikke rigtig, det er så relevant for jer. Men det foregår sådan, at I får udleveret en række cases, som I skal diskutere. I skal finde en løsning på dem, og derefter skal I finde ud af, hvilke diskurser, der ligger bag jeres løsning. Rigtig god arbejdslyst med det. Tak for denne gang.